Ja, du må sætte, du må have lidt tempo på. Vi skal have tempo på. Thank you.
Ja, så flyttede jeg hjemmefra 14 år gammel, rullede afsted med postvognen som blind passager. Ja, det kaldte man det, når man ikke kunne betale fuld pris. Og der lå jeg så bagest i postvognen sammen med brevene og pakkerne. Ikke særlig behageligt. Jeg var lykkelig. Jeg anede jo ikke, hvad der ventede mig i den store by. Nu er der jo naturligvis altid dejlige prinsesser i mine eventyr. For slet ikke at glemme den forfærdelige heks, som det gik så grueligt galt for. Hun mistede hovedet. Sådan, så vi har en motorcykelmarsch, som kører forrest. Vi kører i samlet flok herfra over broen.
det er et rigtig flot arrangement, og det er en god rute. Og jeg vil sige, der blev holdt rigtig godt tilbage for biler derude på ruten. Så alt i alt det blev rigtig godt. Det gik uhyggeligt stærkt derude. Vi havde næsten 40 snit på turen rundt. Og de sidste 30 blev kørt i højre og venstre hele tiden. Så det var utrolig hårdt. Men super løb. Tak. Dennis, prøv lige at slappe af en gang. Dennis, du har lovet, at du vil optræde med noget bestemt i dag, og hvad du gerne vil underholde med at irritere. Nej, Dennis, det hedder det altså ikke. Det hedder at irritere. Dennis, det hedder det altså ikke. Det hedder skide irriterende. Dennis, du må altså ikke bande skide ligeglad. Dennis, prøv at høre. Det hedder det altså ikke. Det hedder ikke at irritere. Det hedder at imitere. Ja, det. At imitere, det betyder for eksempel, at man kan efterligne nogen, for eksempel en kendt person. Kan du ikke gøre det? Ja, det kan jeg godt. Hvem kan du så efterligne? Elvis. Ja, jeg kan efterligne Elvis. Kunne I tænke at se om efterligne Elvis? Det kan jeg altså ikke høre. Kunne I tænke at se om efterligne Elvis? Ja. Okay, så tæller jeg lige til tre, og så efterligner du Elvis. Okay, godt, jeg tæller til tre. Vi siger 1, 2, 3. Hvad laver du? Han er død. Dennis, prøv at høre. Michael Jackson! Dennis, prøv at høre her. Whitney Houston! Dennis, hold lige op. Din karriere. Dennis! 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 Dennis, du tror altså ikke, de synes, det var sjovt. De synes, det var skideskægt. Dragen Dennis! Hej hej! Så kun 20. Man behøver ikke engang at spørge, om man kan få 2 for 40. Ja, det er utroligt, det kan lade sig gøre. Selvom man har vundet chokolade, kan man jo godt købe min blade. Også selvom jeg sidder på den flade. For selvom man har været inde og vinde, så er der ingen grund til at skynde sig op og svinde. Ikke så meget pjat, bare træk det fra i skat. Selvom man lyder af telefoni, kan man godt købe hus forbi. Man kan lige nå at købe et par aviser, inden man går ind og spiser. Jeg hedder Tony. Det var fordi min far ikke havde nogen pony. Og da han ikke kunne døbe mig Conny, så var han nødt til at døbe mig Tony. Jeg er en restløs sjæl. Og det har jeg været i mange år efterhånden. Det er derfor jeg går som jeg gør. Min barnevogn og mig. Og så her for 6 år siden, der startede jeg så med at sælge hus forbi. Og det er også den tid, jeg så har været på bakken. Og gøjler. Jeg betragter mig mere som gøjler. Så det er mere gøjlet, der tænder mig. Det er, at jeg sidder og fyrer det ene rim af efter det andet. Det er det, jeg elsker, simpelthen. Og jeg er helt overbevist om, at jeg vil fortsætte med det, indtil den dag, jeg dør. Når jeg ikke kan mere, jamen altså, så har jeg som endt allerede planlagt, hvordan det skal afsluttes, ikke? Altså, Så det bliver stille og roligt, uden at jeg skal have en eller anden til at tørre mig et vist sted. Så det er fordi, det vil jeg slet ikke kunne acceptere. Og forresten, en stor tak til Klok Video og Fotografi fra Tony, der sælger hus forbi.
Jamen kære basketfans, velkommen til den nye arena her i Næstved. Et super moderne arena med de mest fantastiske faciliteter. Og det bliver en fantastisk oplevelse og en fantastisk hjemmebane for os i fremtiden. Både for fans og sponsorer og noget, der skal samle hele regionen hernede omkring sport på absolut topniveau. Så det glæder vi os rigtig meget til. Med det ønske, at Arena Næstved bliver centrum for hele Sjællands sport, musik og fest, klipper vi her med båndet over. Sådan. Når man oplever Næstved Hal 1 med 50 tilskuere, 100 tilskuere, 300, 400 og på det seneste 1000 tilskuere, så synes man, det var fantastisk. Men det her, det er jo mange mega meget mere fantastiske end det. Altså, jeg har ikke set noget tilsvarende i en basketarena i Danmark. Og jeg er sikker på, at vi har Danmarks fedeste basketballarena. Samme dage var markedet det sted, hvor den allerstørste del af handlen foregik. Så en dårlig markedsdag var økonomisk ruin for de handlende. Derfor var det meget, meget vigtigt, at handlen foregik retfærdigt og rimeligt. Derfor havde man en torvemester, som var den, der sørgede for, at der blev anvendt rigtige mål og vægt, og at ingen begyndte handlen, før man måtte, og at alle sluttede til den tid, man skulle slutte. Thank you.
velkommen til Danehofmarkedet. Igen i år så samles ridder og bisper og brødkoner og bagere og præster og soldater, smede og læderfolk. Alle mulige folk, de stemmer til markedet for at få solgt deres produkter og for at møde alle borgerne.